Hej YouTube, og velkommen til endnu en lille commentary. Den her commentary bliver sendt hen på Danish, hvad nu det hedder, commentary community, tror jeg var. Jo, de plejer at hedde Danish community, men de har lavet en ny kanal på grund af, ja, jeg vil sætte den her hen, fordi, ja, jeg synes selv, jeg er en meget god kortspiller. Det er en 55-28 score i, hvad er det? Det er Domination i Nuketown, og det er 2 runder i alt. Og jeg synes selv, det er meget godt, og det er ikke mod bots, det er bare helt almindelig core. Og jeg synes selv, det er en mega fed score, så ja. Yeah. Jeg tænkte, jeg kan lige så godt kunne lave en commentary med den score. Eller score. Det ved jeg ikke. Men ja, det er i hvert fald, vi snakker om den her gang. Det er, hvorfor lave et community. Hvorfor lave et, hvor folk kan join, og det var også det projekt, jeg havde på den her kanal. Men den tror jeg ikke, jeg vil have mere, fordi jeg vil over på Danish community på denne hold. Og jeg sender selvfølgelig en privat ud på YouTube med den her video. Men det her video går ud på, det er, hvordan man sådan set får et godt gameplay. Først, så hvis du er helt nybegynder, du kan ikke få noget en skid, så vælg dig et våben, og du gerne vil binde dig fast til, som du gerne vil øve i. Det jeg har gjort, det er at øve mig i MP7. Jeg har holdt en lang pause med MP7, så har jeg sådan spillet sådan et par dage med MP7 nu. Og ja, så begyndte jeg sådan lidt at få min træning tilbage i min MP7, og ja, jeg har nogle meget gamle gameplays liggende, men jeg kunne ikke lige finde dem, så det blev bare det nyeste gameplay, jeg havde. Det her gameplay, det fik jeg for en halv time siden, og jeg skulle lige gøre alt det her klar til commentaryen, som I ved. Og ja, det du skal, det er, at du vælger et våben, ligesom jeg har. Jeg vil anbefale dig at vælge en SMG, den er nogen, og så assault rifles, men mest af mit SMG. Jeg vil anbefale dig at gå i sådan mode med enten med MP7 eller Vector eller MCMC. Ja, de tre våben, MCMS, ja, eller Vector eller MP7, som jeg bruger nu. De tre våben vil jeg anbefale dig at begynde at træne i. Altså kun en af våbnene, men du er selvfølgelig selv udenom, hvad for et våben du gerne vil træne i, men det er bare de våben, jeg gerne vil anbefale dig i, og du vil bruge dem på. Godt. Når du har valgt det, så skal du få den i Prestige 1. Du skal ikke lige gå i Prestige med den, men ja, så skal du finde, eller du kan gøre det mig, jeg bruger Fastmag og Suppressor, og så begynder sådan at bruge de attachments, som du synes, som der passer godt til din våben. Nu siger vi bare, at det er en MP7, du har valgt. Det passer ikke hvordan, men det siger vi bare. Det er. Okay, hvis nu du har valgt en MP7, vil jeg normalt vælge Fastmag og Suppressor. Men det kan også godt være, at du har valgt Longberry og Fastmag. Du kan også til Premier League Gunfighter på, og så får du et ekstra, jeg tror det var det, den hed. Så får du et ekstra, så du får 3 slots, attachments til din. Og det bruger jeg ikke, fordi jeg vil hellere have nogle perks på. Jeg vil hellere have min perk 2 og perk 1 på, der gør sådan, at jeg kan få Scavenger og Toughness, og ja. Det er helt klart, Scavenger og Toughness, det er et must, hvis du skal spille med sin base. Det kan godt være, at det ikke passer godt til dig, men Toughness og Scavenger, det er bare den must, du skal have på. Hvis du spiller med SMG selvfølgelig. Hvis det er sniper, der vil jeg også anbefale at bruge det, men ja, der er nogle få ting. Og derfor er AGR, for eksempel, og jeg vil score-streaksene nu til score-streaksene. Nu bruger jeg jo ikke, jeg skulle bare have et godt gameplay, fordi jeg vil gerne lige lave en lille commentary. Så jeg tog bare, UAV, det skal du starte med at bruge, og så bruge Hunter Killer, ja, det må du selv bestemme. De ting, som jeg anbefaler at bruge, når du kommer lidt i gang, ligesom jeg er, så vil jeg anbefale at bruge, Hunter Killer, Counter UAV og VSAT. De tre ting vil jeg anbefale at bruge, hvis du gerne vil have et virkelig godt gameplay. Bedre end det, som jeg har her. Men hvis du bare vil chill og have et nogenlunde gameplay, så er det her udmærkede UAV, Underkiller og Capex. Det er udmærkede ting, du kan have. Og hvis nu du spiller banen Nuketown, som jeg gør, så både være aggressiv og defensiv. Det kommer an på de spillere, du spiller imod. Hvis dine spillere, de er meget aggressive, så skal du være sådan midt imellem. Hvis de er meget defensive, så skal du også være meget defensiv. Det lyder måske lidt indviklet, men det skal du være, fordi hvis de er meget defensive, og du er aggressiv, så bliver du lidt ihjel. Du kan også bruge shock charges, og ja, du kan også bruge bouncing Betty. De to ting vil jeg anbefale dig at bruge, hvis du gerne vil campe lidt. Det gjorde jeg en lille smule.
Men ja, det var runde 1. Men så til det andet. Når du har fået det, så vil jeg sådan anbefale dig, og sådan, når du har fået, nu har vi sat på plads. Nu har vi sat dine våben, dine score streaks og dine perks på. Og selvfølgelig dine attachments. Det tror jeg, det kommer an på, hvad du spiller med. Jeg spiller ikke med håndpistol, jeg spiller med knife, fordi almindelige håndpistoler, det er sgu ikke lige mig kæmpe 40 det der. Jeg synes bare, det er meget bedre at bare have en ting, og selvfølgelig scavenger på. Som I kan se, så kommer der sådan en lille blink op med en pose en gang imellem med nogle granater på det. Plus, hver gang jeg får et kill, så kan jeg gå ind og starte et våben op. Jeg tror, det er 30 eller 40. Det er 30 eller 40, du får ekstra din armor. Det er jo meget godt med scavenger. Toughness, det gør sådan, at du har ikke mere liv, men du har større chance. Du har større chance for at overleve i en gunfight, som der er lige her for eksempel. For eksempel, hvis han havde set mig ordentligt, eller der er nogle steder, hvor at vi begge skyder på hinanden, men hvor det er mig, der vinder, fordi jeg har toughness på. Så det vil jeg helt klart anbefale at bruge. Og så nu til det gode gameplay, hvordan man skal få sig et nummer. Mathias, hvad skal man nu gøre? Nu har man fået det der. Ja. Så er det, du gør. Du går ind og finder det, du plejer at spille, fordi hvis du skal lige begynde at lære spillet lidt at kende Black Ops 2. Så spiller du for eksempel Kill Confirm, eller Domination, eller Freefall, eller hvad nu du plejer at spille, som du er rigtig god til. Så går du derind og øver dig med det våben. Du skal ikke rage quit, fordi du får et dårligt game. Det får du ikke noget ud af. Du skal bare blive ved, hvis du gerne vil have et godt gameplay med det ene våben, og med den perk, som jeg har valgt her. Da i starten, det kunne jeg overhovedet ikke finde ud af at besøge. Jeg startede uden suppressor selvfølgelig, men så lærte jeg at kontrollere recoilen. Den har ikke særlig meget, men den får faktisk en lille smule mere recoil, er at du putter suppressor på, og det er for eksempel dejligt. Du skal ikke bare sådan skyde direkte ud. Det gør jeg mod dem her, fordi dem jeg spiller imod, jeg ved ikke om, undskyld hvis nogen af jer, der er med i det her gameplay-videoen, men dem jeg spiller imod, de var ikke særlig gode. Hvis det er nogen, der ikke er særlig gode, som her, der bare er sådan defensiv og både er let attack, og der er bare blinde, der ikke fatter en skid, der bare bliver ved med at stå de samme steder, så kan du godt være meget, meget aggressiv. Du kan også se, at jeg er meget aggressiv i den bane her. Det var også derfor, jeg dør ekstremt mange gange. Men til gengæld får jeg ekstremt mange kills, fordi dem, der går rundt i banen, de står bare stille. De lægger ikke mærke til, at man kommer bagfra og skyder dem. Ja, det var sådan det, jeg lige havde, sådan, det jeg havde til dig, det jeg havde til jer i dag. Jeg håber, at I vil, ja, det. Og jeg ved ikke, om jeg sagde i starten, at jeg vil sende den til, men nu det hedder commentary community, men det vil jeg. Så ja, jeg har ikke så meget andet at sige end, hej.